Kan du høre mig? Ja. Okay. Hej YouTube. Og i aften, ikke i dag, men der vil jeg fortælle jer, at vi har fået en ny kanal. Den må I meget gerne abonnere på. Men der kommer også stadig videoer på min kanal. Gå med dig. Gå, Camilla. Men der er Ask Me i morgen med Amantas. Og med Camilla. Nej, ikke Camilla. Hun er død i morgen. Jeg spiser altid at skulle spise chips. Og så, ja. Vi vil, der er et link i beskrivelsen til kanalen. Så, jeg håber vi ses der. Og der er vi allerede begyndt på en Minecraft Let's Play, så ses i næste video, som måske er i morgen. Ses! Hej hej!